Hallo guys. Klokken er altså 5:30, og det er torsdag den 10. november. Jeg vlogger i dag, fordi at mig og min, vi tager altså til London i dag. Jeg skal gå om 40 minutter ned til bussen, hvor jeg skal tage et tog til Skanderborg. Og så med en bus, som Emil kommer med fra Aarhus, fra Skanderborg til Billund Lufthavn. Og så skal vi flyve klokken 5:05. Jeg står og venter på bussen. Den burde komme snart. Se, hvem jeg har mødt i lufthavnen lige pludselig. Alt mad i den her lufthavn er så umiddelbart lukket klokken 8:30, så Emil har fået sig en croissant og en pift. Jeg har fået mig sådan en klam sandwich. Velkommen til London. Vi ankom i går klokken 2:30 i nat på det her hotel, som er mega fedt. Vi kom ind og var sådan, det bliver så lækkert det her, og så får vi et værelse, som ser sådan her ud. Det mindste rum, vi nogensinde har haft, er så bare en seng. Så det vil sige, at der er altså fælles bad og toilet og sådan noget. Det er så dejligt, altså. Men ved du hvad, vi overlever nok den her weekend. Klokken er lige nu 10:30, og vi skal ud og opleve byen nu. Der er skyet i dag, ligner det, men det skulle vist ikke regne, så det er i hvert fald altid dejligt. Følg med. Emil og jeg, vi er altså taget ind til Oxford Street, hvor vi har været inde i nogle butikker. Jeg er lige nu inde i Urban Outfitters. Jeg skal ind og prøve det her tøj. Det er sådan en toppe, jeg ved ikke om det er noget for mig. Så det vil jeg hoppe ind og prøve. Jeg har ikke rigtig nogen planer i dag. Bare sådan vi går rundt og shoppe, og vi har stadig ikke fundet morgenmad. Emil har fået sådan en Joe smoothie, så jeg er rigtig sulten. Klokken er ved at være 12:01 stykker, tror jeg næsten den er. Første item. Jeg synes ikke, om den her jeg synes, er nice eller grim. Se, hvem der kommer op ad trappen. Skal jeg lige vise tøjet igen? Vi har fået tuna kado. Jeg har brødet lidt koldt. Så vi er kommet i Slick World. Jeg ender på at tøje med Emil i Zara. Og jeg prøver nogle fløjels bukser, nogle sweatshirts og en jakke, som er ret nice. Hvad siger det? Jeg lavede den der bibi. Det er den her jakke, han Emil kigger på. Den er ret nice. Det er lidt irriterende, den har sådan noget her elastik ned på bunden. Se, så har vi begge. Lige med begge sådan nogle bjørne. Jeg har altid fået at vide, at jeg var pisker med det. Hvem har sagt det? Min familie. Emil har fået overtaget til at købe en kasket. Jeg har ikke set, jeg kan helt selv føle den nu, men så sejret med den. Det er 100 kroner. Der er der sammen. Prøv at tage din på. Men min forsvinder det her lys, men jeg kan se den. My Sarah boy, hva'? Har du fået nyt type på outfit change? Du har vist fået shoppet lidt. Jeg får det aldrig mere. Det gør lidt ondt på kontoen. Vi er lige nu på vej hjem til hotellet igen, fordi at Emil har fået shoppet en masse, og jeg har fået shoppet en trøje og en kasket. Så nu skal vi hjem og lige slappe af. Emil skal lige have et bad. Ja, man. Og så skal vi finde noget lækkert aftensmål på et tidspunkt. Her ser jeg vores hotel. City Space. Ej, så ser det ringe ud. Det ser så ringet ud. Vores lækre hotel. Så kommer man ind og sådan en lille bitte gang. Og her har vi fælles shower med alle de andre gæster. Og så går vi så ned til vores hotelværelse hernede. Lad være. Wow! Så er vi inde. Det er godt, der er god plads herinde. Klokken den er blevet 7:30, og wow, det er blevet mange. Jeg er egentlig glad så meget herhjemme. Jeg har lige skiftet tøj, og
lagt lidt makeup. Og nu vil vi gå ud og finde et lækkert sted at spise. Så det skal da ikke blive hyggeligt. Og ja, det er det nye trøje, jeg købte i dag. Det er sådan ret cute. Og så har jeg taget hvide cargobukser på. Og så har jeg så en brun blå sko med, så det bliver altså min brune Jones og blot cover. Vi leder efter en restaurant, og det er umuligt ja, her i London at finde en restaurant. Åbenbart. Men vi har fundet en flot udsigt. Alt godt er booket. Alt godt er booket i 3 uger inden. En bar lige nu og venter på, at vi kan få et bord. Så nu skal vi finde noget at drikke. Er det noget godt? Jeg ved det ikke. Nu har vi fået noget vin. Her er det en Pinot, og det er Chardonnay. Det var barefoot. Vi har fået vores rigtige bord nu, og vi har fået sådan en så lækker vin, der er sådan dagens vin, men det smager sådan lidt af hyldeblomst. Er den varm? Ja. Yeah. Den er også kommet på grillen, for du skal ikke røre ved den. Hvor meget får jeg for at spise over? Du får et kys. Giv mig noget. Another vlog. Velkommen til lørdag den 12. november, og klokken er 10:30, så dejligt at se, vi er oppe hver dag. I dag er vi altså grønne, som I kan se. Men der skulle blive skyfrit i dag, rigtig dejligt vejr, og vi skal en masse skyfrit på M&M's nu. Jeg er sulten. Kan du også tage dig? Nej, først er M&M's, så er bedst det her. Men vi skal en masse ting i dag. Og så er det en tandbørste, hvor det ikke er brugt. Vi skal altså ud til Big Ben og London Eye og sådan noget nu og se det. Og så får vi nok noget brunch eller et eller andet måde derovre. Skal vi af planen, at vi skal prøve at komme ind til en anden fodboldkamp. Hvem er imod? West Ham. Mod hvem? Leicester. Og det ved vi ikke. Vi har ikke bestilt billetter, men vi regner med, at vi kan finde nogle billetter. Det er planen. Altså, vi bare finde med. Jeg har lagt sådan flot. Så er den her korset top på fra Glassons i Australien. Og så er vi begge to her bukser på. Så er vi kommet udenfor på vej over til Big Ben og London Eye. Nu skal vi igennem sådan en park. Så er der også noget udendørs fitness. Kom så, du kan godt. 3 4 5 Kan du bruge den? Indtil! Yes! 7 pund! Du fik lavet 7! Hvor du god! Jeg skulle ikke gå helt ned og hænge. Det er jo lort, det der. Det her der er der ikke noget drikning i. Ej, hvor sjovt! Er det et løbebånd? Det er da et farligt løbebånd. Nå, det er sådan en, man kan drikke rundt på, eller hvad? Det her er et reelt løbebånd. Så er vi altså kommet. Skal vi op i det? Skal vi op i det? Lad os tjekke det ud. Jeg har sikkert røvelang kø. Overvej, hvor højt det er. Og her så er vi Big Ben jo. Ej, hvad sker der derovre? Demonstration, du. Ikke. Jeg ved godt ikke, hvad det er sammen, det der demonstration. Ja. Men jeg ved ikke, hvad planen er nu. Altså, jeg har været oppe i London Eye før, det har jeg godt nok ikke, men det koster 400 kroner, og jeg tror sgu ikke lige, vi hopper op i det. Vi har fundet en Build-A-Bear-butik, det har jeg altså ikke set i 1000 år. Ej, hvor er det nuttet. Ej, de har de her huse, jeg græder. Jeg græder, de har de her huse, man får dem i. Så er vi kommet op til demonstrationen. Det er ikke noget, som om der er fest. Main the
vi kan få tagen her. Vi står foran parlament. Parlament. Westminster Abbey. Westminster. Vi har fundet sådan et marked lige nok der. Så julemarkedet, det ser ret hyggeligt ud. Så der går vi op, så vi kan finde noget at spise. Vi har fundet den bod, vi skal have mad ved. Vi skal have pandekager nu. Åh, det bliver en god bud, det der brud. Det er så lækkert. Du må lige forklare, hvad vi skal ind i. Fodboldtrøjebutik. Fodboldtrøjebutik. Simpelthen. Nu skal vi have sådan en her fodboldtrøje. Det er det grimme, Emilie. Emilie insisterer på, at jeg skal have en fodboldtrøje. Jeg ejer ikke en. Det er særligt, hvis man grønne ender, ikke? Nej, det er Manchester City. Det er åbenbart en populær forretning, det her. Nu skal vi åbenbart have fodboldtrøje. Jeg har fået sådan en sej grøn en her. Jeg ved ikke, hvad det er for en tal. Og Emil har fået en. Hvad har du fået? West Ham. West Ham. Og det er bare fordi, vi skal se dem. Nu er vi kommet til West Ham Stadium. Stadionet er lige der, som vi kan se. Så nu må vi bare krydse fingre. Vi har brugt ret lang tid på at komme herud. Nå, vi har lige været inde ved ticketsalen, og de har så udsat. Men vi har mødt en sød mand, som har en billet, han gerne vil give os, og så vil han lige lave et phone call og se, om han kan skaffe en til. Så vi krydser fingre. Hjælp. Så vi har fået en billet nu, og vi mangler ligesom en til. Så nu må vi spørge. Ej, det er så akavet, men nu har jeg en ekstra billet. Hvad er der sket? Jamen, vi fik jo hjælp af en eller anden mand, fordi jeg var udsolgt. Og vi fik en billet, men så manglede de jo stadig en anden. Så vi gik op for at købe en, og så var der så åbenbart udsolgt over alt. Det ved jeg ikke helt, vi ikke troede. Og så har vi allerede købt fodboldtrøjer og hele måden, og vi gik rundt og spurgte. Ja, vi spurgte hele tiden folk, om de havde en ekstra billet. Så fandt vi en mand, der manglede en billet, så vi valgte at give billetten og give ham trøjen. Ja, den trøje, jeg havde købt. Jeg skulle lige ikke bruge den til noget. Det var godt for kampens skyld, jeg købte trøjen. Så. Nu står vi foran vores yndlingshotel, City Space. Jeg tror lige, at vi køber. Så vi går i Tesco. Det er et supermarked her i London. Vi fandt den Tesco Express. Hvad vil du gerne have? Jeg ved det ikke. Skal vi ikke bare bestille mad? Så kommer vi selvfølgelig ikke til at kunne spise noget. Det er virkelig koldt herinde, og jeg fryser med den her kort og den trøje på. Men det er også simpelthen så varmt i metroen. Vi har fået vores takeaway sushi. Det er ikke takeaway. Det er sgu et takeaway. Takeaway, det er når man tager dem away. Nå, men så har vi fået vores. Det er det sgu også taget away fra vores restaurant. Vi har fået dumplings. Hvad skal det? Hvad fanden hedder det? Vi har fået takeaway fra Uber Eats. Det må du lige klippe ud. Mm. Et sæt pinde. Det vil vi spise nu. Det er fucking god. Er det? Mm. Nå, det er godkendt. Jeg har skiftet tøj, vi har spist sushi, klokken er blevet 6, og planen er, at vi skal til Chinatown, når Emil han gider at gøre sig klar. Sidder lige og danser den herovre. Jeg hygger mig. Today we are black. Og vi bor lige ved siden af metroen. Altså, det virker jo ikke, den her. Vores aftensmad. Prøv at se den der kigger på os. Vi har efter 100 år fundet et sted, som der ikke er så lang kø. Der er totalt lang kø til alle restauranter det her, men vi har fundet det her sted. Så vi bygger det.
jeg putte eller suppe i. Har du brændt dig? Spyt ud. Jeg sagde det. Så kom i gang. Er den god? Vi er taget videre fra Chinatown og er lige nu i Old Street, hvor vi skal ind på det her bowling. Fordi vi vidste ikke lige, hvad vi skulle lave. Her er der en masse sådan små gadebutikker,